Og hvad stod der der? Der stod 1.6.2011. Fordi? Fordi det er et unikat print på en stol, som er en serieproduceret element, hvor vi har lavet til en kunstnerisk bearbejdning af ryggene. Hvor vi så laver den i Limits Edition her til den her meget små udstilling med Anna Vilsbøl, som er en rigtig gammel, god gamle venner.